Står der og optager eller hvad? Hvor er du nederen? Skal du ikke støde? Den har ikke røget i din hat. Men jo. Hvor er det sygt, jeg fik det på video. Og så er det fedt ud, mand. Nope, nope, nope. Så er der ikke plads til det, sikkert. Fuck mig. Okay, det er lidt dårligt. Stop. Nøj, det er da sidst godt. Kom, stop. Yes, den ligger der. Perfekt. Oj! Ah. Willy. Nej! Det var også dårligt spillet. Nej! Nope. Skal vi ikke stoppe med at optage det lort, mand?